Jeg står her med en printer i en imponerende størrelse. Ender 5 Max 400. Det er altså en stor printer. Men udover det, så er den også hurtig. Den kører de her 600 mm i sekundet, som de fleste standardprinter kører i dag. Den er bygget lidt op ligesom en K1'er, eller en K1 Max, med hovedet. Det er stort set det samme hoved, der sidder på den her. Der er lavet nogle småting om, men ellers så virker de sådan ret ens. 100% autonivellering, så du skal ikke tænke på noget. Den nivellerer selv bedden og det hele. Den tager cirka en times tid lige at få samlet, og det hele, alt efter hvor grundig man er til at læse tingene. Læs manualen, der står alle de skruer, der skal bruges og hvorhenne. Det står også på poseren, hvad det er for nogle skruer, så det er relativt nemt. Der er bare mange skruer, man lige skal holde styr på, men når først den er samlet, så er det altså en solid printer. Den har en dejlig stor skærm foran til at sætte din printer over og alle de her forskellige ting, og så har den wifi, så du kan sende direkte fra computeren. På siden herovre, der sidder filamenten. Den kan tage en 2 kg spole, eller så, hvis man vil have en 5 kg på for eksempel, så skal man lige have lavet en holder, der bare står ved siden af, så kan den sagtens tage det. Men imponerende printer, stor byggevolumen og hastighed, det er altså noget, der dur. Inde på 3D-eksperten.dk, der kan du se mere om NR5 Max'en, og ellers så kig ud på Amalienborgvej, der bliver den sat op ude i butikken. Og udover det, så kan I altid ringe eller skrive ind, hvis I har nogle spørgsmål angående den her eller en anden printer, så skal vi nok hjælpe jer til at finde jeres nye printer. Det var sådan set det, jeg vil vise jer i dag. Flot, imponerende NR5 Max. Kan I have en rigtig god dag. Hej.